Den her video er simpelthen betalt og sponsoreret af Fanta. Det er altså Halloween-tid, og Fanta har altså sørget for, at vi kommer ind i Dystopia igen i år. Hvis I så sidste video, så gik det altså rigtig, rigtig vildt for sig. Og i år kan vi lige godt sige, det bliver endnu vildere. Vi skal simpelthen ind alene i år. Det, altså, det klammeste nogensinde, det er. Altså sidste år, vi var næsten i chok. Altså, og nu skal vi derind alene. Det bliver for sindssygt. Fanta har altså været inde og lægge en masse Fanta ind i Dystopia. Der er altså tre forskellige slags. Der er den normale orange, så er der lemon, og der er exotic. Og Oscar og jeg, vi skal altså tælle, hvor mange forskellige slags Fanta der er i Dystopia. Lige præcis, så det kommer til at fungere som et huskespil, mens vi bliver skræmt for hvid og sans. Og der er altså også en lille bonus challenge. Vi må ikke skrige. Vi må ikke skrige nej. Hvis vi kommer til at skrige, så får vi minuspoint. Det er der simpelthen. Så det bliver både puslespil og try not to scream challenge. Så har vi en lille straf til taberen. Taberen skal simpelthen hoppe i havet. Og nu skal vi til at snakke om, hvem der skal starte, og jeg vil rigtig gerne starte. Jeg skal starte. Jeg skal starte. Det var meget, da vi var inde sidste år, det var meget løb bagerst, og jeg fandt rigtig hurtigt ud af. Det var langt klammer at løbe bagerst, end det var at løbe forrest. Ja, nej, det var endnu mere klammer at løbe forrest. For at du blev født først, jeg blev født sidst. Derfor starter jeg. Det giver ikke mening. Så slår vi om det. Så slår vi det. Som vi altid gør. Slår om det, ikke? Og så vinder du, og så kommer jeg sidst. Fantaen peger på. Ja, jeg starter. Det var kun højre fod. Det var kun venstre. Jeg starter. Kender du det, drengene? X-Fantat i Dystopia. Lad os gøre det. Godt. Du starter. Det er ligesom en god træning. Det skal bare overstås, ikke også? Kom, jeg vil ikke lige med. Nå, skal du. Kom så, Astrid. Jo, kom så ned. Det var en lille idiot, det der. Jeg håber, vi ses. Jeg håber også, vi ses igen. Vi gør det bare nu. Kom. En gul Fanta. My fucking god. Fuck, man. Okay, shit, man. Okay, så er vi i gang, jo. Hvad er du for en? Ej, det er tørst op. Fokus. En gul, en lemon. En lemon. Ej, jo, der er meget blod henne. En lemon. Bare kig den anden. Ej, det er fint. En lemon. En exotic. Det er fint. Du kommer ikke herud. Jeg har skrevet så meget. Oh my god, man. Ja, godt. Jeg skal jo tælle Fanta her for helvede. Ej, det er kraft. Det er med løgn. Det er en, hvad det er. Et orange. Ja, selvfølgelig. En der. Jeg kan jo slet ikke koncentrere mig om at tale! Jeg har glemt alt om, hvad jeg har set. En exotic. En lemon. Tre lemon. To exotic. Jeg kan slet ikke koncentrere mig om at tale om noget som helst, jo! Ja, selvfølgelig, mand! Stop! Ja! Godt. Godt, jeg er ikke styr på en skid, jo! Ej, jeg ryster, jeg har ved at få mine ben. Ej, jeg kan ikke gå videre. Helt lemmerne. Ej, hvor den klamt en gang her, hvor det er ulækkert. Nej. Okay, ja, jeg får et eller andet fuldstændig vanvittigt chok nu. Oh my god! Hvad fanden så? Hvor skal jeg hen? Jeg skal herind. Ja, jeg kan ikke se en fucking... Jeg kan ikke se en skid! Jeg har slet ikke styr på, hvor mange fanden så der er. Altså, jeg har ikke styr på skid, jo. Fuck. Tre exotic. Tre lemon. En orange. Fire exotic. Fem exotic. Hvorfor ligger der et hjerte her? Der sidder en der. Du sidder bare stille, gør du ikke det? Sidder du stille? Ej, jeg skal ikke forbi hende, skal jeg det? Du sidder bare stille, gør du ikke det? Sidder du stille? Ja! Jeg kan ikke se noget som helst. Selvfølgelig skal vi over hende, jo. Lad nu være. Fem lemon. Så ikke så er det. Der er nogle Fanta her. Jeg har ikke styr på noget. Ej, hvor er det sygt det her.
var det sygt, det her. Ej, hvor er det sygt, det her. Fuck! Ah! Der er to panser der. Fire lemmer. Han lemmer panser. Jeg skal have en tur. Fire lemmer, en orange, fem exotic. Ej, hvor den god. Ej, hvor smager den godt. Okay, vi står her. Jeg kan ikke mere nu. Oh my god! Ej, for fanden, der er jo pissemørkt herinde. Ikke skrig. Vi må ikke skrige. Jeg skal for fanden forbi her. Hvad fuck? Der er nogen fans her! Der er ikke nogen fans her! Ja. Lemon. Fem lemon. Fem exotic, en orange. Oh my god, man! Fem exotic, fem lemon, en orange. Det er alt, hvad jeg har set indtil videre. Jeg har simpelthen ikke. Vi går igennem klædeskabet. Okay. Åh, der er meget tøj herinde. Hvor sjovt! Hvor er der fans her? Jeg er nødt til at finde nogle flere fans her, jo. Står der herinde? Man! Jesus! Fuck, jeg havde dukker, mand! Ej, du er bare det mindste, der giver mig chok. Mand! Det var sindssygt. Altså, hold kæft, mand. Det var vanvittigt, det der. Man glemte jo fuldstændig at tælle. Altså, man glemte fuldstændig alt om at tælle. Det eneste, man tænkte på, det var at gå væk. I en fart. Jeg havde de første to i hovedet. Så blev jeg skræmt en gang. Helt væk. Der var forfra. Så talte jeg de næste tre. Blev jeg skræmt igen. Helt væk. Helt forfra igen, ikke? Ej, men det er godt, at vi lige har en fan til at sætte skulden ned på. Det hjælper altså bare på det hele. Fuck, hvor det ligger der. Shit en dag, altså. Ej, det gør vi altså ikke igen, det her. Vi tog den til grænsen i dag. Det er 100% sikkert. Altså, please, jeg har vundet. Vi skal altså have resultatet på vores counting, hvor mange vi har talt rigtigt, om vi har talt rigtigt overhovedet igennem den her sindssyge, vanvittigt traumatiske altså labyrint. Det her er ondt i hovedet, altså ondt i hovedet jo. Altså, hvor meget skrædder du? Jeg skrædder jo non-stop, tror jeg. Altså, der var ikke nogen pause på det der. Den der try not to scream challenge, den kan vi godt skrive af, den her. Så du har også skrædder? Ja, fuldstændig jo. Ude af kontrol jo. Der var jo ingen kontrol jo. Vi får simpelthen at vide vores øresnegl, at vi har skrædder lige meget. Det kan vi ikke tælle. Det er simpelthen. Der er blevet skrevet for meget. Mindst, så nu skal vi altså have resultatet på, hvor mange Fanta vi har talt rigtigt. Hvor mange Fanta Exotic var der? Jeg talte til 7. Jeg talte til 6 Exotic. Der var 14. 14? Det var mange. Nej, det var mange. Okay. 1-0 til mig, ja. 1-0 til mig. Fanta Orange, hvor mange var der af dem? Jeg talte til 2. Jeg talte til 3. Du talte 3? Ja. Der var ikke mange af dem. Der var 8. Der var 8? Okay, der var 8, bro. Ja, yeah. Bro, der var 8. Der var 8, ja. Det er jo okay. Dem er jeg så ikke set 8. Det kan jeg lige skulle sige. Der var ikke 8 derinde. Og så er der selvfølgelig vores favorit, Fanta Lemon. Jeg talte til 5. Jeg talte til 7 Lemon. Ja. Der var 11. Var 11 Lemon? Så jeg tager den sidste Lemon. Ja, og jeg vinder så. Så vinder jeg jo. Jeg har vundet! Yes! Yes! 2 ud af 3! Jeg fik rigtig, eller i hvert fald tættest altså, på, men det er jo fandme også lige på stregen. Det er sjovt, I ser det her på. Han er den største tøsdreng normalt, men altså, fair nok.
Det benægter jeg ikke. Det er jo sygt, der var så mange fans derinde. Jeg har slet ikke talt til så mange. Elias, han tager den her challenge her. Jeg skal altså hoppe i Lillebælt. Men godt klar, bro. Ja, godt klar. Jeg er glad for, at du kom ud. Du er lige glad for, at du kom ud. Godt, du er livet. Godt, du er livet. Det er fanta i orden, det der. Ja, det æder fanta i orden. Og hvem ved, måske ses vi til Halloween i Dystopia næste år. Jeg skal i Lillebælt. Vi ses. Vi ved godt, hvad der skal til at ske nu, jo. Oscar, du er tabt. Jeg har fandt flere fanta af dig, eller gættet i hvert fald på det du bedste. Gættet bare, jo. Det var lige præcis det, jeg sagde. Jeg gættede fuldstændig. Men jeg vandt, og Oscar skal simpelthen op i havnen. Vi ses bare, bro. Ej, er det der? Var dejligt. Ja, det var luksus. Det var faktisk ikke engang straf, det her. Jo, det var.